Jeg hedder Christoffer Drachmann, og jeg kommer fra den virksomhed, der hedder Freebikes. Freebikes er en virksomhed, som prøver at kombinere effektiv reklame med socialt ansvarlig tankegang. Og det, forstår vi ved, at vi prøver at lave nogle reklameprodukter, som udover at være effektive og fuldt ud konkurrencedygtige med andre reklameprodukter, det kunne være busser, buslæskærme, tv-reklame, så har de også en social profil, så de kan være med til at gøre verden til et bedre sted at være. Ideen opstod i forsøget på at sige, kan man ikke lave et reklamemedie, der gør verden bedre? Der er så mange problemer i verden, hvordan kan vi løse det på en forretningsmæssig måde? Og der opstod det her med, jamen, hvad med cykler? Det er noget, man bruger en hel del. Og det er der mange studenter, der godt kunne tænke sig at have en ny en af slagsen, både her, men måske også i andre verdener, og eller andre dele af verden. Og derfor så hoppede vi ud i den tanke og prøvede at smide en reklame på cyklerne, delte den gratis ud til studerende og sende den til Afrika senere. Reklame. Hvornår tænkte du første gang, at du skulle være iværksætter? Det tror jeg, jeg har tænkt, siden jeg var helt lille, for jeg havde min saftevandsbåd hjemme på forældrenes gård. Det har ligget meget naturligt. Mine forældre har haft ishus i 21 år og har startet op på den måde selv. Og det har altid ligget i kortene, at det der med at tage ansvar og prøve noget og prøve nogle grænser af, det skal der være plads til, og det skal man prøve at give en chance. Så det har altid ligget i kortene, tror jeg. Jeg tror, at meget af det, jeg har lært, det er sådan den der vedholdenhed, og man skal tro på, at det godt kan lade sig gøre. At der selvfølgelig er hårde tider. Jeg husker tydeligt, at altså, når man har et ishus, så er det en sæsonbutik. Så når vi nåede til februar og marts, så var der altid lavvande på den ene eller den anden måde. Men vi fik det til at fungere alligevel, og det har kørt rigtig godt. Og det synes jeg kan være en meget god sådan, ting at have med i baghovedet, når man måske oplever svære tider. At jamen, det kan godt være, det går lidt ned ad bakken nu, men lad os nu lige stramme ballerne sammen og få enderne til at mødes og så leve på vand og grød, så skal det nok kunne lade sig gøre. Det der med at holde gejsten op, det er selvfølgelig en udfordring, men jeg synes, at det lykkes rigtig godt, hvis man tror rigtig meget på tingene, og man sørger for at få input fra forskellige steder, og ikke bare at være sådan totalt lukket inde i en kasse og sidde hver dag fra 8 til 4 eller 8 til 20 foran sin computer, men også prøve at snakke med nogle mennesker og få nogle inputs fra højre og venstre. Så jeg får rigtig meget motivation og rigtig meget gejst ved at snakke med andre og komme ud med ens produkt. Det kan godt være, at de ikke er overhovedet interesseret i at købe det, men de kan give nogle input til det, om ikke andet bare sige, at vi synes, det er et fedt produkt. Og det gør, at man så tænker, yes, så kører vi på en dag mere. Jeg synes for eksempel, hvis man har sendt en mail, og der er nogen, der svarer tilbage, super fedt produkt, det vil vi gerne tænke over, eller super fedt produkt, hvis jeg kan bidrage på den ene eller anden måde, eller den tredje, super fedt produkt, vi kan ikke være med lige i øjeblikket, så synes jeg bare, at det, at folk siger, at det er et super fedt produkt, og de synes, det er en god idé, det giver bare, at man tænker, yes, jeg står også op igen i morgen.